Vi har om genitiv, og genitiv er den form af substantivet, der udtrykker et ejendoms- eller et tilhørsforhold. Der er altså et eksempel på dansk. Min onkels hus, eller vinens kvalitet. Der ser vi så, der bliver tilført et s som endelse på substantivet. Men dog på engelsk kan man så danne genitiv på to forskellige måder. Det ene ved apostrofgenitiv, som vi ser her i eksemplet my uncle's house, eller ved en of-konstruktion. Det for eksempel the quality of the wine. Og nu vil jeg gerne fortælle lidt om apostrofgenitiv. Og det bruges om levende ting, eller ved kollektive substantiver og geografiske navne som mennesker, dyr, byer eller lande. Man tilføjer et s til substantivet i apostrofgenitivet singularis, altså deres entalform. Der er så et eksempel her, the boys cat, eller Toms new shirt. Dog har vi så i flertalform normalt kun en apostrof bagpå, som vi også ser her, the girls new dresses. Dog har nogle substantiver, der ikke slutter med s, der bliver så tilført en s på endelsen, f.eks. the women's room eller the children's toys. Så har vi så of-konstruktionen, og det bruges ved ikke levende ting. Der er så et eksempel, the meaning of life eller the roof of the house. Of-konstruktionen kan også i nogle tilfælde bruges til at betegne personer. Det kan være i tilfælde, hvor det er svært at skelne mellem ental eller flertal. Der har vi så eksemplet the passenger's luggage. Det vil man så lave om til the luggage of the passenger. Så er der også dobbeltgenitiv, og det forekommer i visse udtryk, når der er tale om en kombination af et apostrofgenitiv og en of-konstruktion, som vi tidligere har talt om. Dobbeltgenitiv bliver så ofte brugt, når man taler om slægtskab. Her er så et eksempel, he used to be a friend of my father's. Det dobbelte genitiv kan også udtrykke en bestemt holdning, som for eksempel rosende, kritisk eller nedladende, når man bruger et demonstrativt pronomen som this and that. For eksempel der har vi he's making the roads unsafe in that old car of his father's. Og så er det så færdigt. Nu har I lært om genitiv. Færdig med Sebastian Kjærs genitiv lektion.